Så skulle jeg have haft det på, jo. Hvorfor det? Så skulle du have sagt det, så havde jeg da taget det hele med. Så var den der langsomt. Joker I, eller hvad? Jeg kan jo tage det med, når jeg skal løbe maraton om 3 uger. Det kan du. Det er der ikke nogen problem med. Hvis det er noget, du kan, så er det det. Jeg gider ikke det der tøsepis. Hej hej! God tur. Jo tak, det skal nok blive. God tur hjem. Altså, Bare der er kold øl. måske står vi der. Bare der er kold øl. An på, hvor lang tid I også. Vi ses måske. Vi ses i hvert fald derhen med slut. Vi ses måske. Ses måske. Break a leg. Det er det sidste minde, du har. Det er vigtigt at tage det sidste billede, ikke? Hej då. Vi ses. Der er et tomt ud. Jeg elsker dit GoPro. Ja, det er skide irriterende nu, men det er mega sjovt, når det slutter, ikke? Når det holder op. Det ligger sømmer ud. Der ligger søm. Når de støder ind i hinanden, så skal jeg have det filmet, det er helt sikkert. Because that's not a question of if. Hun har ingen selvtillid, min datter. Hvad nu? Står vi i ballon 2, 10 og falder op bagud. Har hun noget på hovedet til hop eller noget? Hvad skete der? Han fik simpelthen lov. Han sweet-talkede sig ud af det. Han kører lige efter helvede. Du er selvfølgelig kommet op i den alder, hvor du er klogere end os andre. Motorcykel må være. Ja, men kun hvis de kører mod en sådan. Det mærker man. Det sker der. Ja, de skal opføre sig lidt. 2 timer i sol. Bare kaste lige hovedet på. Så stopper du! Hvad er der gang i? Nej, det var ikke nok. Til Lillebælt halvmarathon 2016. Det var ikke så længe før de er her. Tak. Så ring til dem I kender. The more the merrier. Ret på, Maria. Hold lige øje med de grønne mænd. Gule mænd, grønne mænd. Som sagt, De samler bolcher op. De gamle løbere. Om du body? Er de overhovedet startet, hvis de står lidt bag dig? Den sidste ballon? Det kan godt være, du skal holde fast i ham. Nej, ikke nu. I forrest. Kan noget det. Nej, det var sådan en der i åben model. Når man løber, så tager de i hjørnet. Prøv at se, E-klassen kunne ikke blive bedre, så vi opfandt den ikke. Løber blandt favoritterne, vi har vi danske Jesper Favnsgaard flere gange. Nej, jeg synes, at man siger Niklas Juhl. Og det er den der? Ja. Det har de så forbedret lidt. Det har de forbedret i år, kan man sige. Niklas er i grøn. Han er... Prøv at se, hvor tynde de er. Det er jo... Og hvor meget de sveder allerede. Ja. Nej, han har en... Der står kvidt på ham. Han løber ikke i sådan nogle shorts. Han vil aldrig få ham til. Det er varmt allerede, hva'? Ja, det er det. Den hurtigste test. Der kommer en grøn. Han har ærmer på. Der kommer de alle sammen. Og fedt den lige. Der har vi jo ingen chance for at God tur, stoppe. Niklas! God tur! God tur!
ikke så meget på Storbælt. Der er der 51. Der er det meget lidt. 2-5. Anonymous. Ikke op i starten, nu. Jeg tror ikke, man ser giraffen løbe 1,30. Nej, den er mere. Små skridt. Ja. Så jeg har givet op nu. Det var så. Hvad for noget? Jeg har givet op. Jeg elsker at svømme. Kæft, det er mange mennesker, mand. Nej, det ser man ikke, det bliver godt. Det er godt. Det er ikke noget med. Ja, fuldstændig. Jeg kan ikke se hende. Hun er der. Hvor? Hun løber helt inde ved... Er det ikke hende? Bag ved... Der. Jo, sådan, Hanna! Nej, det er ikke. Det var ikke hende. Nej, det var Det ikke. ligner sgu meget. Det ligner sgu. Nej, det er også galt. Hun har jo kort short på. Helvede. Nej, men godt du køber på det. Det lignede altså helt. Ja. Det er fordi, vi ikke kan opdatere, fordi alle får ud af rundt nu. Hvis der er 9.000 løbere, der er cirka 2-3 Prøv at høre, de 3 damer, de har tænkt, nu gider vi ej. De sidder og drikker fad. Fornuftigt på en eller anden måde. Og så har hun sagt 2-10 lige på falderæbet. Ellers er der sindssygt mange i den her gruppe. Jeg er ikke startet endnu, står der. Kommer 2-10 allerede? Ja. Så er der noget. Hvis jeg kender hende ret, så er hun tæt på ballonerne. Der. Der kommer hun. Sådan, Hanna! Sådan! Du ser godt ud nu. Så har vi Maria og Sille tilbage.
Der, i den røde. Ja. Kom så, Maria! Kom så! Hun hører musik. Hun ser presset ud lige nu. Ja, hun gør. Hvad gør hun? Koncentreret. Ah! Der er ikke engang nummer på. Der kommer nu 2 hvad? Det må være 20. Eller en ballon. Den lille vandballon. Jeg løber bare en ballon. Nej, jeg tror ikke helt... Hun sagde 2... Jamen, jeg kan slet ikke finde hende på telefonen. Helt sort. Helt sort og grønne strømper. Ja, og grønne strømper, så man kan finde. Altså små, bitte små strømper. Ja, som er nede i skolen, man ikke kan se. Som er helt op til knæet. Og... Nej, det er godt. Nå, de samler ind til hospitalsklovnen også. Ja, det må man håbe, det var. Kom så, Silla! Er hun der? Ja, hun er sgu. Kom så, Sille! Hun ser overskudsagtig ud. Ja. Hun ser stedig ud. Nej, ingen salat. Det sagde han også. Det er ungdommen. Sådan skal der. Er det ikke ham der? Det var ikke ham der. Det var også det, jeg siger. Det var ikke ham. Skru lige op på tempoet. Og Holger. Sådan, Holger. Hold til venstre. Ja, men nu har jeg tabt den på en runde. Jeg kan ikke hæppe hen mere. Kommer der lige nogle klumper der. Ja. Er det 2.10 der? Ja. Kom efter den, ikke? Det gjorde hun jo på vej ud derfra. Eller var det 2.15? Hun har holdt den ret godt. Ja, det har hun sagt. Ret stabilt. Ja, han har presset ham der. Ja. Jeg synes, der er nogle stykker, der har været nu her. Ja. Var det egentlig... Var det 2.10 den der? Den lille nummer dernede? Ikke 2.5. Der er ikke sat 2 timer, så er det klart. Ikke Ja. Any second.
han er også presset. Det ligner, han skal godt være bevidst over det. Ja. Kommer lige en sprinter helt derude til venstre hos hende. Det ser sjovt ud. Ja, jeg skal lige give det sidste. Fyr den af. Små skridt, ja. Der er man fri for at løbe benene. Løber helt op på kanten af på. Ej, ja. Så bare må hun kompensere for et eller andet, ikke? Jo, lige præcis. Det så ikke helt sundt ud i hvert fald. Og kommer også en sprinter der. Nej, gå nu væk. Hvad laver I? Hvorfor kan man ikke vurdere det? Sådan er hun henne. Er det der? Nej. Ja. Det er meget stabilt, de ligger. Hun har også lavet stabilt løb. Der kommer ham med skørter. Han løb også lige før mig, ikke? Gjorde han det? Marianne sagde til mig, at vi skulle bare sammen. Man er ikke sluppet forbi, vel? Vi står 5 mennesker. Ja. Altså, medmindre hun lige har fået et haircut på vejen, så... Jeg har skiftet strømper, tror jeg. Kommer en klub med damer. Men ingen grønne strømper. Der var også den der lyserøde invasion der. Står vi og kigger på damer? Vi står bare her på det. Ja. Det kan jeg godt lide. Der. Sådan, Mark! Hvor er du vild! Åh. I hvert fald ikke brugt mere end et kvarter for. Det er sgu lige så øjnene savler. Sådan. Der er han jo løbet. Og Silja på vej ned ad broen. De kan jo ikke fratrække tid, bare fordi hun skal drikke vand. Hvor er I seje? Det er mordskud. Ja. Hvor er I seje? Den laver din klok. Kom her, du, Oscar. Det er da sejt. Sådan, ja. Hun går. Nej, det er faktisk ikke hende. Det er ikke hende. Jo, det er. Det er det sgu. Jo, det er. Ja, det er ikke mig. Nej, det er det ikke. Det er der. Hun er rigtig godt at skrive. Det er rigtigt. Det går, det gør hun. Det er godt. Så går med 7,6 km/t. Nej. Kom til det sidste, Maria! Hvad tager du? Sådan. Godt gået! Løbet!
Ej, det var tarveligt. Så siger han... Gas. Ah, vigtigt.